Altså Legeskibet er jo et helt specielt samarbejde mellem Gerlev Idrætshøjskole og Lauritsen-fonden. Projektet kører over 4 år, så vi har 4 sommertogter rundt i hele landet og kommer til at besøge rigtig mange havnebyer. Når vi kommer til en havneby, så er vi der en uge, 10-14 dage, og så har vi hele vores installation, som står på kajen med os. Og den installation præsenterer alle mulige former for sport og bevægelseskunstarter. Det er sådan, at leg er en meget vigtig del af mange kulturer, også den danske. Før der var sammenhængskraften fuldstændig afhængig af, at man mødtes og man legede. Nu har vi andre måder at mødes på, men vi vil gerne henlede opmærksomheden på, at der er nogle ting, der er noget at hente i den måde at være sammen på i virkeligheden. I kraft af vores mange havneområder, der har vi et kæmpe potentiale for at lave nogle virkelig spændende aktiviteter og kan man sige, styrke vores kultur. Vi har en historie, hvor hele vores samfund har hængt sammen i kraft af sejlads hen over havet. Når vi står nede på en havn i dag, så tænker vi på ekspeditioner, og vi tænker på vågemod og noget med udsyn og udlængsel og alle mulige ting. Noget med at sejle ud i verden og hente noget hjem og berige os selv på den måde. Og det vil sige, at der er en fortælling, som bliver levende for os, når vi er på en havn. Og den fortælling vil vi gerne kombinere med fællesskab og noget, man laver sammen.